Ja, så tager vi lige hinanden i hænderne og strækker armene, så vi får en rigtig stor, flot kreds. Super flot. Ja, efter denne flotte indmarch vil jeg gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til julefest her hos Havdrup Dans. Vi har glædet os rigtig meget til at julehygge med jer alle sammen. Og vi tror også, at I har glædet jer, for I har taget jeres binetøj, eller dansetøj, eller nissetøj på i dag. Jeg skal fortælle jer lidt om dagens program. Først skal vi danse og lege om juletræet i cirka 3 kvarter. Og derefter får alle børn, der har en deltagerbillet, deres godtepose. Vi holder så en lille spisepause, og i den forbindelse skal jeg sige, at julebaren har åbent hele tiden, og man kan købe gløgg og æbleskiver, og pølser og franskbrødsmadder, og øl og kaffe osv. Efter spisepausen, så skal vi faktisk rigtig danse julebal, men vi får nok ikke så meget tid, fordi I er så store og så dygtige. Fordi vi skal have en nissedanseopvisning fra hold 5, og en anden nissedanseopvisning fra hold 6. Og derefter, så er denne her afdeling jo så stor, så vi skal danse nisse-juleturnering. Men I skal bare tage det roligt. Vi skal nok sige i rigtig god tid, hvornår I skal være klar. I skal ikke være nervøse, og det er slet ikke lige nu. Allerførst, så skal vi simpelthen holde en julefest og danse og lege omkring juletræet. Og ved I hvad? Jeg har faktisk fortalt den helt rigtige julemand, at vi har en helt masse rigtig søde og dejlige børn her hos Havdrup Dans, og spurgte, om han ikke godt ville komme og lege med os. Og ved I hvad? Det ville han gerne. Problemet er bare, at jeg har sagt, at han skulle komme her 1:30, ligesom I skulle. Og jeg har ikke set ham, og jeg ved ikke, hvor han er, og det kan være, at han ikke kan finde os. Men nu kender jeg ham ret godt, sådan set. Og jeg ved, at han er meget gammel og lidt tung i betrækket, ikke? Jeg tror faktisk, at hvis I hjælper mig med at kalde på julemanden. Jeg tæller til 3, og så kalder vi alle sammen julemand. Julemand. Vil I hjælpe mig med det? Men vi skal råbe højt, fordi han skal jo lige høre, hvor vi er, ikke? Er I parate? Jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Julemand! Julemand! Og meget højere. Julemand! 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 Ved I hvad? Stop. Det duer ikke ham der. Altså denne her julemand, der er den helt rigtige. Han er meget, meget gammel, som sagt. Og han er stokdøv, og han gør aldrig, hvad man siger. Så I skal råbe 10 gange så højt. Skal vi prøve det? I må virkelig hjælpe mig nu. Også jer 2. Kan vi plante det over. Vi er klar. 1, 2, 3. Julemand! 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 Er der nogen, der viskede mit navn? Var det jer, der gjorde det? Se,